Det er efterårsferie, vi kan lide det, come on, fordi det betyder, at der er mere tid til at lave videoer. Så derfor er vi tilbage igen i dag med damer her, Kongerne Premier League, episode 5, let's go. Og inden jeg glemmer det, jeg har virkelig sagt, at jeg vil gøre det her de sidste sådan 4 episoder, well, lige siden vi signede Ronaldo, har jeg sagt, jeg vil give ham nummer 7. Jeg har ikke fået gjort det endnu, det er lidt for dårligt, det ændrer vi på nu. Cristiano Ronaldo, there we go, nummer 7, betyder at N'Golo Kante får nummer 4 for some reason. Okay, er der andre, vi skal ændre på endnu, vi lige er i gang. Tænk at vi giver Kante nummer 5 først og fremmest i hvert fald. Det lyder lidt federe end en 4. Og ellers hvor det? Hvem er vores nye signings? Fekir? Det var der sådan, der skrev i kommentaren. Den er helt enig i. Han skal selvfølgelig ned og have nummer 10 nu, hvor Ronaldo ligesom ikke har den længere. Selvfølgelig. Og ellers, så tror jeg, det ser rimelig decent ud. Dembélé måske. Har der været nummer 14? Hvad kan vi ændre det til? 11! It checks out! There we go, det fungerer nu, okay. Og med det så er det faktisk meget for, at vi skal bare direkte i gang med kamp faktisk. Vi har den næste kamp mod Everton. Og jeg husker som sagt det her med, nu vi der ikke er med transfervindue, så er jeg basically bare gået over til at spille 3 kampe per episode. Så ja, det er det vi gør. Lad os komme ind og få sat en holdopstilling til at starte med. Og jeg prøver at høre, faktisk ikke nogen grund til at ændre for meget på det. Vi kører selvfølgelig med Mendy på kassen, Reece James, Koulibaly, Thiago Silva, Chilwell ned i forsvaret, Kovacic, Kanté på midtbanen, Havertz på en offensiv, de to kanter, Dembélé, Sterling, Ronaldo, the GOAT, den her gang, CR7, nummer 7, come on, op på toppen, let's go. Så, Sterling, masser af plads ude på kanten, Seamus Coleman, burde ikke være i stand til at kunne følge med, Raheem Sterling, hvorfor ikke bare prøve, afslutningen, den går ind, how the fuck, seriøst, jeg ved ikke om det er bare mig, jeg har også prøvet det et par gange nu, at jeg har spillet også med team her på det seneste, de der afslutninger sådan fra skarpe vinkler, de kan altså godt gå ind, jeg havde en med Rashford her i går fra nærmest 0 grader, der også bare gik ind i Ultimate Team, her med Raheem Sterling også. Det er ikke mange grader den vinkel derfra. Knaller bare til den. Hvordan den går ind, det er selvfølgelig lidt skidt Pickford, men hey, vi klager ikke. Oj, Havertz. Ja, skal vi prøve den igen? Skal vi se om den virker den her gang også? Den her gang? Ja, der blev han lige presset i sidste øjeblik, og det var også med en svag ben. Well, det var Sterling faktisk også. Oh, well, anyways. Sterling med indlægget. Thiago Silva. Ah, der kan ikke komme helt op til. Samler op her, Kovacic, Koulibaly, ja, han kan da godt afslutte. Ja, det kunne han i hvert fald godt. Ikke, det var ikke godt afsluttet, men afslut, det kunne han i hvert fald. Det er en meget, meget skidt bold at miste der. Rick offside. Fuck sake. Åh, gud, hvad laver jeg? Elendigt, decideret håbløst boldtag, vi laver på midten af banen. Og er det Mike, var det der lige Dwight McNeil? Fordi hvis det var, så bliver jeg meget ked af det. Okay, det var det ikke. Det var Mediterrani. Oh shit, de har hentet ham fra Porto. Fair play. Jamen altså, hvad laver jeg? Men også godt spillet. Jeg ved så ikke lige, hvorfor Benchero ikke trækker af siden. Det var ikke det, jeg prøvede på, men ja. Chippet, det fejler sgu ikke noget. Ah, det er igen, det er lidt for nemt. Ej, det er alt for nemt. Det er alt for nemt. Oh my god. Det var alt for nemt, det der. Den farlig bold. Det er en farlig bold. Den bliver så høvlet langt tilbage. Ah, var det godt spillet også? Der var jæder med også helt i, altså, de presser sig den sidste afslutning. De kom godt fra start ellers, lignede egentlig, vi sad rimelig godt på den. Så kom der en mål, og lige siden har de faktisk virkelig presset på, så ja, i det her tilhælder er måske egentlig en meget fair, meget fair stilling. Jeg ved ikke engang, skulle man ændre noget? Altså, jeg kan ikke lige komme på, hvad det skulle være, så måske vi bare fortsætter. Se, jeg er 7. Afslutningen. Godt spil det her. Sterling. Der mangler virkelig bare et løb ind over her. Kovacic. Kanté. Afslutningen bliver rettet af. Hold da kæft. 65 minutter spillet. Udskiftninger. Vi er nok nødt til at gøre et eller andet, men ærligt, hvad? Altså det, ja, hvad fanden skal man ellers skyde med? Ud fra dig en Mason Mount måske, kunne være ret frækt at prøve at smide ham, men Aubameyang i stedet for Ronaldo. Jeg synes bare ikke Ronaldo, han har sgu været lidt uskarpt den her kamp her. Jeg tror vi nøjes lige først og fremmest med det her. Måske også lige en Zakaria i stedet for Kovacic, og så ser vi lige på det bagefter. Godt spil. Dembélé. Mangler virkelig, virkelig en spilmulighed her, Ronaldo. Og jeg ser ham der, Raheem Sterling. Godt spillet. Afslutning, den her gang Sterling, nej. Så bliver den parkeret. Jeg tror også, jeg blev lidt i tvivl om, hvad jeg skulle, så det blev sådan lidt en halvhjertet afslutning. Åh, fuck sake, det var ellers muligheden der. Indlægget Mykolenko, den ligger eddermame godt.
Oh my god. Vi har også faktisk lige sidste minut. Og ja, vi kan vel ikke engang rigtig nå mere, altså. Der er legit sådan spillet 2 minutter. At de 2 minutters tillægstid. Sidste chance her måske. Væk med den. Og der bliver også fløjt af, at vi spiller simpelthen 1-1 her på Goodison Park. Skuffende, meget meget skuffende. Og det der er endnu mere skuffende, det er ingenting af resultatet. Men vi spillede seriøst fucking elendigt. Altså det var håbløst nogle gange. Sjov nok har jeg altså ikke siddet og taget alle, altså hele kampen med. Men basically, jeg skabte ikke noget andet heller, fordi jeg kunne ikke lave en sammenhængende aflevering. Jeg kunne ikke tage et angreb på benene. Det var meget, meget, meget katastrofalt det her. Og igen, siger jeg bare lidt. En FIFA-kamp, hvor der blev lavet 0,4 plus 0,6 expected goals. Så ved du også, det har været horribelt. Så ja, det var en meget, meget dårlig kamp. Der skal virkelig steppes op til næste kamp i hvert fald. Og hvad bedre end at selvfølgelig ligge ud med en kamp i Champions League. Vi skal møde AC Milan på San Siro. Første gruppekamp i Champions League. Og gruppen, ja, den ser vel egentlig ud, som den gør i virkeligheden. Vi har Milan, Salzburg og Dinamo Zagreb. Så ja, vi klarer os godt mod Milan i virkeligheden. Lad os håbe, vi også kan gøre det i spillet. Og vi stiller os op med mange nye ansigter i startelveren her faktisk. Vi kan allerede starte med keeperen. Vi har smidt Kepa på kassen. Jeg tænker egentlig bare, at det kommer til at være sådan, at Mendy spiller ligaen, og Mendy kom, eller hvad hedder det, og Kepa kommer til at spille alle cup-turneringer. Altså Champions League, FA Cup, Carabao Cup osv. kommer han basically til at stå i. Forsvaret her, igen 3 nye udskiftninger. Vi har Dumfries nede på højre bakken. Vi kører Kimpembe nede på centerbakken. Egentlig, er det egentlig debut til begge to? Det kan jeg faktisk ikke huske. I hvert fald debut til Kimpembe. Thiago Silva starter, vores kaptajn selvfølgelig. Gurea får lov til at starte på venstre bakken også. Og på midtbanen kan vi Kanté, Kovacic, Fekir også med debut op på den offensive midt. Op foran har vi Dembélé, Sterling på de 2 kanter. Som sædvanligt, og Aubameyang får lov til at starte den her gang også. Så igen, stor, stor udskiftning her. Så ja, høje forventninger til truppen. Lad os se, hvad de kan. God omstillingsmulighed, vi har her faktisk. Dybden her til Raheem Sterling. Inden foran, det skulle så have været lagt for 100 år siden. Hvorfor lever Fekir i en offside position? Jeg lov, når vi det kun lige at slå indlægget. Så sådan, okay, jeg spurter bare frem. Goddammit. Ellers et skide godt angreb. Han holder sig bagved hele tiden. Hvorfor bliver han nede med løb? Hvad laver manden? Stop. Og den ligger farligt. Den ligger farligt. Kepa for første gang i aktion. Godt spil det her. Fekir. Over til venstre skøjten. Ui, okay. Fair nok. Godt spil det her. Fekir den her gang. Venstre skøjten. Der var den der. Og det er fuldt fortjent. Fekir med sit første mål i sin debut. Hvor er det lækkert det der. Og ærligt, det er 110% fortjent. Altså vi har haft så meget bobletid, så vi har været i så mange troende situationer. Også haft et par afslutninger her. Nogle godt kunne have fået noget mere ud af. Men den her, det, altså, den her chance her, den skulle vi simpelthen ikke brænde. Og igen, vi går til halvleg nu her. Der bliver ført af lige snart de, ja, giver den op, sikkert. Men ærligt, no joke, fuldt fortjent det her. Altså, i forhold til den kamp, jeg havde mod Everton før, hvor jeg ikke kunne skabe noget som helst, så følte jeg her, at jeg hele tiden har været troende, og igen, kunne godt have blivet til mere, hvis jeg måske lige var lidt skarpere, lidt hurtigere til at tage beslutninger osv., men slet ikke på nogen som helst måde ufortjent, den står 1-1 her. Godt spil det her, Kovacic. Afslutningen, okay. Det var ikke helt dårligt alligevel. Ah, goddammit, jeg håbede, jeg kunne holde ham offside. Det kunne jeg ikke. Vanvittigt, det der Kimpembe, mand. Fuck, de får den så igen. Det var måske ikke så heldigt. Okay, Kimpembe igen. What a fucking beast dernede, mand. Åh, det bliver farligt, det der Kimpembe igen, mand. Kimpembe igen. Ja, så der er spillet 83 minutter nu, og jeg kan godt mærke, at Milan begynder at lægge bare en lille bitte smule mere pres på. Så jeg tænker, vi skal lave nogle udskiftninger her. Vi kører en Fofana her. Zakaria i stedet for Kovacic. Vi kører Rhys James her. Kan vi ikke bare skifte helt over det ud? Fuck det. Ud med det hele, mand. Friske kraft over det hele. Ja, tak. Havertin der, og hvad var det ellers, vi skiftede ind? Fofana, Rhys James, Gallagher, Zakaria kom ind. Ja, Ronaldo op foran. Nej, vil du være? Ronaldo vil faktisk gerne have klar til næste kamp. Så han må faktisk gerne få noget rest. Ja, vi gør det sådan. Indlægget der.
Oh my god. Der var de eddermame tæt på Milan der, men ja, så er der vel mulighed for en kontra her. Måske vi også bare skulle være lidt klogere at holde på bolden. Ja, det tror jeg også bare, vi gør. Reece James her. Ikke nogen grund til at satse. Stille og roligt. Og bare med Young, Conor Gallagher. De satser også lidt Milan nu, kan man godt mærke. Lidt lettere at komme igennem og spille den rundt. Ja. Og så en mulighed her måske lige for at lukke og slukke kampen. Bare lige for en god ordens skyld. Indlægget. Oh my god, det var faktisk en god mulighed. Men der bliver efter dag, vi vinder 1-0 her over Milan, og de når altså lige præcis at få presset os i bund her, specielt til sidst, mand. Jeg kunne godt mærke, at de satte tempo lidt op, men ellers ud over det ordnet set over hele kampen, så var det fuldt ud fortjent, at vi vandt her. Jeg synes, vi er med længder det bedste hold, var dem, der ville skabe mest selvfølgelig, og det er selvfølgelig klart, når det så bliver lidt senere i kampen, Milan begynder at smide lidt flere spillere frem, så bliver man lidt presset, men alt i alt, svært at utilfreds over det her, i hvert fald et clean sheet. En debutbase af Fekir. Ja, det er rimelig godkendt. Og jeg vil fortsætte faktisk bare, det er egentlig et sygt tætpakket kampprogram, vi har her. Hvis man også bare lige kigger. Vi er lige mødt, nu kan vi så ikke lige se det. Vi er lige mødt Milan, for ja, kalenderen kan vi gå ind på her. Altså det man møder Everton 3 dage, Milan 3 dage, Southampton. Så går der lige nogle dage igen. Så har vi satan ned med også lige en kamp i Carabao Cup'en. Altså, Jesus, der er masser af kampe at se til. Så godt vi har en okay bred trup også. I hvert fald Southampton er vores næste potentielle offer. Så lad os bare komme ind og få sat den holdopstilling. Og det bliver altså med den følgende holdopstilling. Men de er selvfølgelig tilbage på kassen. Reece James tilbage på højre bakken. Koulibaly lige tilbage på centerbakken. Og Ben Chilwell tilbage på venstre bakken. Og så vil jeg sige, en mand, der i hvert fald i den grad har spillet sig i startopstillingen, det er eddermame Kimpembe. Hold nu efter en beast performance, han havde mod Milan. Måske endda vil jeg kunne sige vores bedste spiller på banen. Så big ups til ham for lov til, og han bliver belønnet med en plads i startopstillingen her. Zakaria får lov til at starte igen. Kanté på midtbanen der også. Havertz er tilbage i startopstillingen. Dembélé, Raheem Sterling som altid, de to kanter. Ja, jeg kan godt mærke, det er dem, der bliver nærmest fast mand på de to kanter der. Det er de eneste sådan to rigtige kanter, vi har. Så ja, man kan sige, Havertz kan spille rollen, Ronaldo kan spille rollen. Hvem har vi ellers? Mount kan spille rollen, men de er de to sådan faste kanter, vi har, så de kommer nok til at være rimelig fast derude. Ronaldo er også tilbage i startopstillingen her, så ja, rimelig stærkt hold. Burde blive en walkover det her mod Southampton, men det er Premier League. Man skal aldrig sige aldrig, og oh my days, de har hentet, what the fuck? De har hentet Granit Xhaka og Joelinton, eller Joelinton altså fra Newcastle, right? What the hvad fuck er de for en startopstilling? Jesus Christ, okay Southampton. What the fuck? Færre for det? Nå, men lad os bare komme i gang, altså, what the fuck? Ja tak, godt spil det her, Kai Havertz. Løber frem der, Ronaldo skal være 1-0. Ja tak, sikke en start vi får her. Ronaldo, han løber hen og tager bolden, han er travlt. Okay, det er en mand, der gerne vil være topscorer. Videre Ronaldo, kom videre. Godt vundet det der, det er eddermame godt lavet. Raheem Sterling, 1-1 mod Keeps, og der skal jo bare stå 2-0. Der skal bare stå 2-0 der, Sterling. Kimpembe? Oh my days, det var altså ikke lige, det var ikke lige den beast performance, han havde før, men hold da kæft, det var tæt på. Til gengæld, kontra til os her, Zakaria. Ikke lige den spiller, man har et kontra, men why not? Power shuttle! Oh my days, keeper du noget til den? Hvordan the fuck tog han den der? Hvordan tog han den der? Det var power shuttle, jeg ved godt, det var Zakaria, men stadigvæk. Hold da kæft, det redning. Puffer den over på stolpen. Shit, det var to meget begivenhedsrige minutter der. Den der med Kimpembe, hvad fanden laver han? Jeg ved ikke, hvordan han ikke vinder den, men oh well, B fortsætter. Oh my god, hvad var det der? Jesus, hvad sker der nogle gange med at spille bolden væk her? Det er sejlaflevering af FIFA 23. Bare direkte ind over lige præcis. Oh my god, en basse. CR7, the fucking goat. Gør det til 2-0 her. Og den der er faktisk en vild indlæg, han får slået. Au, han lander ude på. What the fuck, de lå ude på metallet. Det kan sgu da umuligt være rart. Det er så ud til, det gør fucking ondt. Well, anyways, det er sindssygt indlæg, han slår der, den blev faktisk. For det er første gang, bolden hopper. Han er lidt presset. Topfart. Svær detalje. Ligger den bare en. Ronaldo skal jo bare lige prikke den under benene på Keeps. Og det gør han. 2-0. Og så bliver det også bare fløjtet rigtig snart, at den bliver hamret op. Det gør der også. 2-0 ved pausen her. Ja, det er rimelig
rimelig lækkert. Vi spiller godt. De har faktisk nogle gode muligheder, Southampton også, men heldigvis har de ikke fundet noget ud af dem, så ja, lad os bare fortsætte. Godt spillet det her. Havertz. Lidt spids vinkel. Vi har prøvet den før, lad os prøve den igen. Ja, okay, det tæller da. Oj, det er Kimpembe. Han har simpelthen taget turen. Kan han lige nå den? Det kan han da i hvert fald næsten. Oh my god, Kimpembe, han fortsætter. Straffe. Ref. Dommer. Der er jo gigantisk. Der er jo gigantisk straffe. Han bliver jo hængt ned. Åh gud, og nu er vi nødt til at trække på professionen frispark. Fordi han ligger derop og er tydeligvis skadet, fordi dommeren er blind. What the fuck, dommer? Hvordan er der ikke straffe? Nå, anyways. 65 minutter spillet. Vi sidder stadig på den her anden halvleg. Og lad os da i den samme ombæring få lavet nogle udskiftninger. Jeg ville egentlig gerne have haft Brogia ind noget før, men vi kan lige se om Ronaldo selvfølgelig lige kunne få et hattrick. Men det er måske på tide, at han bare kommer ind, Brogia. Så jeg tænker, vi lige skifter ham ind i stedet for Ronaldo i hvert fald. Mount får lov til at komme ud på højre kanten i stedet for Dembélé. Og så måske lige en Kim, eller en Fofana i stedet for Kimpembe, som faktisk har... Altså nu havde han lige en god chance der til sidst, men ellers har han faktisk ikke været så skarp i den her kamp her. Har været lidt usikker på nogle punkter, så... Ja, jeg tænker, vi gør det sådan. Og måske lige... Jeg skal ikke bare få brugt alle udskiftninger. Why not? Gallagher i stedet for Kanté. Dumfries i stedet for Reece James. Why not? Okay, en afslutning af Southampton kom jeg lige til sidst der, mand. Det kunne have gjort det helt spændende, hvis jeg havde knaldet den der. Og så ligner det heller ikke, der er mere for den 25 år. Nej, det er der heller ikke. Dommer flirter af 2-0 til os. Sejr mod Southampton her. Som egentlig var relativt fortjent altid i betrækningen. De kunne godt med lidt mere skarphed have fået noget med herfra. Southampton, men alt i alt synes jeg ikke, der er så meget at komme efter. Vi var klart det bedre hold. Skarpt klart de fleste chancer. Og ja, når man kommer foran efter 5 minutter på sådan en nemt mål der... Så er, det også, altså, så er der ikke så meget at sige til det, kan man sige. Det, jeg var lidt skuffet over den her kamp her, det var faktisk mest, at Kimpembe, som spillede så fucking godt i kampen mod Milan, for som visen bare var helt ud af den her. Tæt på at score stadigvæk, men ja, 2-0. Igen, godt tilfreds. Anyways, vi kom igennem de tre kampe. Tre sejre blev det vel egentlig til... Nej, undskyld, en uafgjort mod Everton, og så to sejre. To clean sheets. Kun en enkelt mål lukket ind. Det er stadigvæk ikke helt så skidt igen. Vi har den næste kamp, det er mod... Hull City hedder det i Carabao Cup'en. En kamp, jeg egentlig ikke ved, om jeg kommer til at spille, eller måske bare simulere, fordi det er sådan lidt, well, hvorfor skulle jeg lidt spille en kamp, eller hvad man kan sige, på, ja, når jeg kun spiller tre kampe i episode, så ville det være lidt nederen, at den kamp blev, blev mod Hull City. Så ja, hvorfor fuck stod der lige her? Det kan kun gå fremad for Kimi B, efter skuffende debut. Brother, det var i Champions League kamp mod Milan. Det var hans... Det var en fucking insane debut. Hvad snakker de om? Nu må de stoppe. Anyways, jeg har set nok. Det har jeg i hvert fald. Og I har også set nok. For vi er igennem episoden. Som sagt, tre kampe, døren. Og ja, satser på at vende tilbage meget snart med endnu mere kongende Premier League. Så jeg er ærlig at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.